Jeg skulle have været taxachauffør. Jeg skulle have været taxachauffør. Pludselig kan jeg se det. Det var det, jeg skulle have været. Jeg ville have været alle tiders taxachauffør. Taxachaufførernes greatest hit. The cab driver to end all cab drivers. Jeg ville have siddet der ved rattet, være hjemme og på arbejde samtidig, som i et sneglehus, eller som den perfekte værtshusvært. Jeg ville sidde ved siden af kunden, adskilt af askebæger og knirkende bierstang, og jeg ville sidde rank og roligt som en rutineret rotte. Og jeg ville hygge om kunderne. Jeg ville fortælle dem opmuntrende nyt fra vejrmeldingen. Jeg ville have radioen gående hele dagen, og måske endda termokam. Jeg ville give dem råd og tips om, hvor de skulle gå hen efter hvad, og hvor de kunne finde det samme billigere, eller hvor de kunne finde det samme med musik. Jeg ville stille forslag til deres tipskuponger, og mindes bronzeholdet fra 1948, eller FIFA-revyerne, sammen med ældre kunder. Jeg ville hjælpe dem alle sammen med deres problemer. Jeg ville have prøvet det samme. Fra spiritus til skilsmisse, fra stress til skizofreni. Og jeg ville være medfølende, og jeg ville prøve på ikke at vide bedre. Tag hjørnet på to hjul. Jeg ville kalkulere trafikken undervejs, som i et skakspil. Jeg ville kende alle genvejene og smuthullerne. Jeg ville nådesløst gennemskue de andre bilisters fortvivlede manøvre. Og jeg ville ikke tøve med at kritisere deres kørsel. Jeg ville højt og underholdende kommentere den, mens jeg selv kurserende kørte den og jalang perfekt, med én finger på rattet, hele byen igennem, i alt slags vejr, på alle tidspunkter af døgnet, med alle mulige mennesker, alle alvor og køn og slags. Og jeg ville smile til dem alle sammen og indrømme, at det var for galt. Det var strenge tider. Men at det jo nok alligevel gik, så længe man ikke mistede humøret. Og en gang imellem, måske en gang om måneden, ville jeg være gloomy og nedstirrende og sort og skumlende og misantropisk og månesyg og mistænksom. Og se ud, som om jeg ventede, alle ville slå mig ned bagfra eller i det mindste løb fra regningen. Den dag ville jeg råbe og skrige sjofelheder og skældsord mod alle byens andre biler. Og den dag ville jeg kun le indvendigt. Men morgenen efter ville jeg på ny og mindst en måned frem være den samme gode gamle almindelige afholdte chauffør. Taxasuri, som de ville kalde mig. Jeg kan næsten ikke vente. Når jeg bliver stor, vil jeg være taxachauffør. I mit næste liv vil jeg måske blive taxachauffør. Endelig. $10.